kommer med en plante. Det får vi brug for. Jeg ved, du skal til at fortælle noget om en plante lige nu. Lad os da bare gå direkte til planten og dermed slutte spørgsmålet omkring den nye regering nu, for nu skal det nemlig handle lidt mere om videnskab. Jeg ved ikke, hvad det er for en plante, det må jeg indrømme. Jeg ved det heller ikke, men det er en, vi har snuppet op på vores kontor. Mm. Så den er i hvert fald dekorativ og grøn. Den er nemlig grøn, og det er det, som det hele handler om her, at den indeholder klorofyl. Det er det molekyl, som er det vigtigste for plantens fotosyntese. Ja, fotosyntese, det er jo den proces, hvor planten bruger sollyset og luftens CO2 til at skabe kulhydrater, og altså dermed mulighed for at vokse. Det er altså den her fotosyntese, den vigtigste motor i skabelsen af organisk stof, altså dybest set fødevarer. Hvis vi taler om planter, der kan spises, det kan den her nok ikke, men altså afgrøder. Og nu har amerikanske forskere fundet en måde at sætte turbo på fotosyntesen på. De har brugt en tobaksplante som eksempel, og ved hjælp af gensplejsning har de øget udbyttet med helt op til 20%. Og det har nogle meget lovende perspektiver for fødevaresituationen i verden, hvis det er muligt at øge udbyttet med så store mængder. Det kigger vi nærmere på lige om lidt, men først giver vi lige ordet til vores kolleger fra Store Nørd, der forklarer den her fotosyntese på under et minut. Sådan nogle blade her, der er noget, der hedder grønkorn, og stemmer for bladene grønne. De her grønkorn, de er i stand til at tage solens energi og omdanne den. Det starter med at tage sådan noget CO2 her fra luften, så tager de noget vand, der er hævet op på rødderne, så kommer solens energi ind i planterne her, ind i grønkornene. De bliver omdannet til ilt og sukker. Det, de spiser. Og det er altså virkelig, virkelig smart. Det sker alt sammen ved at blive fotosyntesen. Og det er ret nødvendigt for livet her på jorden, fordi det er med dem, der blander filten, som vi indånder i vores lunger. Og alt den mad, vi spiser, kommer på en eller anden måde fra grønkorn i blade. Men vi mennesker kan altså ikke selv lave fotosyntese. Det er kun planterne, der kan fylde det. Ja, så skulle alle vist være med på selve fotosynteseprocessen. I den seneste udgave af tidsskriftet Science, som jeg har her, der har et forskerhold fra University of Illinois offentliggjort, at de har haft held til at fremme fotosynteseprocessen i tobaksplanter med op til 20%, som vi nævnte. Og 20%, det er altså imponerende tal, fordi hvis man tager det mere traditionelle arbejde med at forædle afgrøder, ja, så kan man måske typisk opnå 1-2% forbedring ad gangen. Det handler om, ligesom på enhver moderne arbejdsplads, fristes man til at sige, om at gøre pauserne mindre. Når planterne indimellem får for meget lys, så skruer de ned for fotosyntesen, og så udskiller de det her ekstra lys som varme. Og når lyset så bliver lidt sværere igen, så er planterne et stykke tid om at skrue op for fotosyntesen igen. Men den pause, den har forskerne forkortet rent genetisk. Så har jeg i hvert fald forstået det. Jeg håber, jeg udlægger det nogenlunde rigtigt, Poul Erik Jensen. Det er perfekt udlægning. Tak skal du have. Og det er sagt af en professor i molekylær biologi ved Københavns Universitet med speciale i fotosyntese. Så det er godkendt. Men alligevel, du kan sikkert sætte nogle flere og mere grundige ord på, hvad det er præcis, at forskerne har gjort for at, om jeg så må sige, for de her pauser til. Ja, det er intet mindre end et gennembrud, vi er vidne til her. Det, at man kan få i fotosyntesen med 15-20% på én gang, er fantastisk. Det, man har gjort, er, at man har kigget på nogle processer, der foregår i planten. Planten skal stå ude på marken eller i haven og skal hele tiden kunne tilpasse sig de eksisterende lysforhold. Og derfor har den over årene og evolutionen lavet nogle mekanismer, der ligesom en lynafleder fjerner den der for meget lys, planten nu kan modtage. Og der er nogle processer inde i grønkornene, den der ikke fotokemisk quenching, som man kalder det, som består af nogle enzymer, der omdanner nogle ting og kan sense, når der er for meget lys, og laver om på de der lysfødsende komplekser, som er en del af fotosyntesen, og gør dem til lynafleder i stedet for. Og det svarer lidt til, man kan sammenligne lidt med, at når vi kommer fra solen ind i et mørkt rum, at så skal vores øjne lige vende sig til et mørkt rum. Og den proces har man formået at få kort i de her planter. Men det er gået relativt simpelt. Jeg har selv været fuldt litteratur over mange år, og jeg husker, da Steve Long publicerede de her resultater, eller modelarbejde for 10-12 år siden, hvor de pinpointede, hvor hen i processen kunne man optimere fotosyntesen. Og der var det dem, de kiggede på den der at komme sig efter for meget lys. Og så har de simpelthen på elegant vis taget tre gener, der både for tre typer i den her fantastiske proces, fået overudtrykt tobaksplanten. Og det virker, og det viser sig, at man kan producere de her 15-20% mere biomasse.
tobaksplanten. Det mest fantastiske er, at de ikke bare laver det laboratorisk, de tager det rent faktisk ud på marken og laver forsøg under rigtige lysforhold i marken. Og det holder fra laboratoriet til marken. Det er ikke altid, at det gør det, når vi laver noget. Så det er i sig selv fantastisk. Altså, nu er man jo lidt skeptisk, når man hører noget med en forøgelse i 20%. Er der ikke en risiko ved det? Altså, jeg kan huske, når man tog nogle knaller der i gamle dage, hvis man fik den til at yde 20% mere, så var der sandsynligvis et eller andet, der gik i stykker på et eller andet tidspunkt, hvor det måske ikke var gået i stykker, hvis man havde holdt 5%. Så er der noget, der kan gå i stykker, det er rigtigt. Men det, der er endnu vigtigt, du kan bruge også mere benzin. Så det, man skal tænke på, det er, at planten skal selvfølgelig også bruge mere vand og næring, for at man kan vokse 20% mere. Så selvfølgelig skal det være til rådighed på den måde. Så næste trin vil selvfølgelig være at kigge på, kan vi kombinere det her med plantens evne til at effektivt at udnytte vand, og især kvælstof og fosfor fra jorden. Det er uden det ene putte, planten vil ikke vokse 20%. Så der er selvfølgelig udfordringer i bestemt. Plus det skridt, der hedder, at så mange ryger, er der jo ikke så en masse tobak, har vi ikke lige brug for. Det var måske mere interessant at få det til at virke i byg eller forskellige afgrøder, ris på den sags skyld, nødvendigvis. Absolut. Tobaksplanten er en modelplante i den her sammenhæng. Det er noget, der har været arbejdet med i laboratoriet. Og det, som de også skriver i artiklen, de arbejder med nu, det er at få det overført til ris, sojabønne, majs og så videre. Det er få det over i en dyrket afgrøder, og så tjent det virker der. Det er selvfølgelig det, der er i navnet. Man fristes til at spørge, hvorfor søren har naturen ikke selv fundet på det her? Hvorfor har evolutionen ikke fremindsket de planter, der kunne komme hurtigere på arbejde? Et rigtig godt spørgsmål, og det har, jeg tror, det har noget at gøre med, at planterne, evolutionen har arbejdet med planterne til at leve ikke i konkurrence med hinanden på marken, men kæmpe om næringsstofferne ude i jorden. Og det vi ser nu, det er, at vi har afgrøderne på marken, og der har evolutionen måske ikke helt optimeret forhold. Vi har en tendens til at tro, at evolutionen altid har leveret det mest optimale. Evolutionen leverer, hvad det virker. Det, der virker for planterne, der fokuserer sig. Men i landbruget, moderne landbrug med højbygde afgrøder, der er der andre parametre til. Du siger, at vi har ikke noget højdepunkt af biologisk udvikling endnu? Hvis vi skal nå at forøge fødevareproduktionen 70% for de næste 45-50 år, så håber jeg ikke, at vi har set toppen. Du bliver lige siddende øjeblik, for vi skal lige have en fornemmelse af, hvor meget der egentlig er brug for af flere fødevarer, når vi kigger globalt set. Vi har en forbindelse igennem til Rasmus Enedæk, der er næstdirektør for Fundraising i FN's verdens fødevareprogram. Det er også World Food Program, med os direkte fra Rom, hvor World Food Programs hovedkvarter ligger. Prøv at beskrive for os, hvor stort behovet er. Altså, hvordan ser det egentlig ud i forhold til sult og mangel på mad, når vi kigger på globalt? Det er et af vores verdens største problemer. Vi har globalt set, regner man med, det er omkring 800 millioner mennesker, som hver dag ikke får nok mad, som simpelthen går sulten i seng. Det er, hvert år så dør der omkring 3 millioner børn under 5 år af sygdomme, som er direkte forbundet til underernæring. Mad er mangel på mad og på stående ernæring er skyld i halvdelen af alle dødsfald blandt børn. Det er simpelthen den største dræber globalt set, og dræber flere mennesker årligt end AIDS, end malaria og tuberkulose kombineret. Så det er et meget stort problem globalt set. Og hvor skal man kigge hen for at finde der, hvor behovet for flere fødevarer er størst? Behovet er i virkeligheden størst, hvis man ser på antallet af mennesker i en række befolkningsrige mellemindkomstlande, som Kina, Indien, Nigeria, som er relativt rige lande, men som har en høj befolkningsvækst, og hvor fattigdom og rigdom lever side om side. Men det er klart, at der er også en række meget fattige lande rundt omkring, som er udsat for tørke, hvor der er naturkatastrofer, som er sårbare over for klimaforandringer, og en række lande, hvor der er krig og konflikt, som også skaber behov for nødhjælp. Yemen er et godt eksempel, hvor alle de her betingelser, de kommer sammen, hvor halvdelen af befolkningen simpelthen har behov for fødevarebistand. Det
Det vi diskuterer i studiet i dag er jo så, hvordan man kan optimere planter til at få et større udbytte. Hvor beskriver du udgangspunkt i den forskning, der finder sted rundt omkring, hvordan man kan bruge forskning til at få løst nogle af de problemer, og hvordan det så kan spille sammen med de andre nødvendige løsninger, som vi ser. Jo, hvis man kan skabe, fødevarer, som giver en højere grad af animering, så er det klart en fordel. En af de ting, vi for eksempel har gjort, det er at prøve at få vitaminer i ris, som har været meget svært. Man kan gøre det med andre kornprodukter, men med ris har det været svært. Så der er nogle muligheder der. Problemet i forhold til produktion, det er, at hvis ikke det bliver kombineret med en investering i infrastruktur, i adgang til markedet, så bønderne kan få fødevarene frem til forbrugerne, så er det klart, så hjælper det ikke så meget, at man producerer mere, for man er simpelthen nødt til at se på hele værdikæden for at sørge for, at den stigende produktion, den også kan komme de folk, som skal spise det, skal forbruge det til gode. Og det, der mangler vi i en række lande den nødvendige investering i at bygge de landbrugssystemer, markedssystemer op, som gør, at man kan få transporteret fødevarene der, hvor det skal forbruges. Det er altså ikke gjort med større produktion alene, men det er en vigtig del af det. Tak skal du have, Rasmus, hele dagen, fordi du var med os. Du er stadigvæk her hos os på Jensen i studiet. Lad os lige runde af med baggrunden af den her snak omkring behovet for fødevarer. Hvor meget forskning sker der, hvis vi løfter os fra lige det her konkrete science til det, du har fremtiden i dag? Hvor meget grøde er der på global plan forskning på det her område om større fødevarer? Der er rigtig meget. Jeg tror, jeg kan tale på vegne af alle mine kollegaer på inden for planteforskning og også inden for andre forskningsgrene, at vi adresserer de store udfordringer i samfundet, og fødevareproduktion er en stor udfordring. Det indgår i alle vores ansøgninger, det indgår i vores forskningsarbejde. Det er noget, vi tager meget alvorligt at diskutere ofte, og prøver at adressere det så godt vi kan på alle niveauer. Men en ting, som der blev sagt lige igen, er, at der er udstand, også i Danmark, også i Europa, mod gensplejsede organismer. Her til allersidst, er vi nødt til at komme den udstand til livs, hvis vi vil blive det? Tror jeg til dels, man er. Altså, man, et generelt eksempel af GMO vil være godt. Jeg vil dog sige, at med den viden, vi nu har fået, kan man jo også gå ud og kigge på, om der ikke er en naturlig variation i vores afgrødeplanter. Og så forædle efter de her ting. Specifikt, vi ved, hvad vi skal lede efter. Så der er muligheder også af ikke GMO. Jeg ser GMO som et af værktøjerne i værktøjskassen, som vi kan bruge. Men jeg kan også se, at vi kan gøre andre ting også. Der er moderne teknikker, hvor vi kan ændre specifikt på gener, uden at det er GMO. CRISPR-metoden, som er meget op i tiden. Jeg snakker meget om lige for tiden. Og jeg tror, det er sådan nogle ting, vi kan kigge på. Vi skal måske være mere åbne over for de her nye teknikker også. Så det kan være sådan fremmede. Spændende perspektiver. Du skal tage tak for Som vi håber, at de pludselig får held til at øge væksten i kokaplanten med 20%, fordi nu skal vi til et land, hvor kokaplanten og kokainproduktionen spiller en stor rolle. Den colombianske regering har sammen med guerillabevægelsen FARC nu underskrevet en ny fredsaftale. Det gjorde de for kort tid siden, faktisk om 17 dansk tid. Aftalen, der skal sætte en stopper for den nu mere end 50 år lange konflikt, blev underskrevet af FARC's leder, og Colombias præsident Juan Manuel Santos mangler så den endelige godkendelse i den colombianske kongres. I modsætning til den tidligere fredsaftale, som i oktober blev forkastet ved en folkeafstemning, så skal den aftale ikke til folkeafstemning. Fredsprocessen er forløbet over en periode på 4 år, hvor parterne har forsøgt at finde en fredelig løsning på konflikten, der skal sig have kostet over 200.000 mennesker. Og Christian Albad, journalist i Latinamerika, du er fra Brasilien, og har fulgt de her fredsforhandlinger i Colombia til. Hvor sikker er den her nye fredsaftale? Kan vi regne med, at den